Rundt om i Aarhus findes der mindre specialmuseer, der ikke vækker den samme opmærksomhed som Kæmperne, Aros, Moskva og Den Gamle By. Et af disse specialmuseer ligger under universitetets hovedbygning og hedder Antikmuseet. Det er på 1500 kvadratmeter og med gratis adgang. Museets samling består af over 500 gipsafstøbninger og 4000 originalgenstande, f.eks. mønter eller en ægte egyptisk mumie, fra hele Middelhavsområdet, dækkende en periode fra den tidlige bronzealder for 5000 år siden til den romerske kejsertid i 400-årene. Museet blev oprettet i 1949 som en studiesamling. Samlingen bestod i begyndelsen af 500 fund fra hele Middelhavets kulturkreds, deponeret af Nationalmuseet. Hertil kom et større antal gipsafstøbninger fra det gamle Aarhus Museum. I 1971 blev det så en åben samling med besøgstid 2 gange om ugen for endelig i 2014 at åbne med de nuværende lokaler. Opfattelsen af især de græske statuer har ændret sig gennem en omfattende forskning, som man også forsøger at illustrere på museet. For eksempel var skulpturerne beklædt med tekstiler og var malet i stærke farver. Det var romerne, der gennem deres marmorkopier skabte myten om den rene hvide skulptur, som blev videreført til en Bertel Thorvaldsen. Antikmuseet er et smukt museum med ro og plads til fordybelse. Man kan være heldig at støde ind i en arkeolog, der kan lokkes til at fortælle noget spændende om skulpturerne. Antikmuseet, hvis du vil vide mere om oldtiden.